Her har vi to af Filmværkstedets mikroportsæt. Det ene, det er et Audio Limited sæt. Som I kan se her, så er det pakket fint i en kasse. Det her, det er transceiveren, den kan I kende på, den er grå op foroven. Det vil sige, det er her, man sætter mikrofonen til. Den anden, det er en receiver, den er sort. Og det er der, man sætter kablet til, som man sætter i kameraet eller i lydoptageren. Det her, det er det kabel, man sætter til. Jeg kan lige prøve at gøre det. Som man sætter til receiveren, som så bliver sat i kameraet eller i en lydoptager, som den her, som vi også har to af på værkstedet. Der sætter man den så i en af lydindgangene. Den modtager så signal fra transmitteren, hvor man sætter mikrofonen til. Jeg lukker lige der. Den sætter man til herop. Skubber den i. Og så drejer man her. Sådan, så den sidder ordentligt fast. Godt. Udover det, så har vi i kassen her ekstra batterier til dem her. De tager et batteri per styk. Og så har vi nogle antenner her, som skal sættes på dem. Det gør vi lige med det samme. Det gør man her. Sætter dem på her og drejer. Indtil man er i bund. Lad være med at overskrue dem. Bare skrue dem, til de sidder fast. Det samme herover. Og det skal til, før vi overhovedet kan få dem til at tale sammen. Godt. Nu prøver jeg at tænde dem hernede i bunden. Der er sådan en lille knap, der skal trykkes over her. Så bliver den tændt. Så kommer der lys i displayet. Og udenbart er displayet sat op til, at man kan se, hvad for en frekvens de kører på. Batteriniveauet. Og hvordan altså lydudgangen, hvad den er sat til. Her er den sat i minus 6 dB. Nogle gange vil man måske nok sætte den til minus 12. Men lad os prøve at kigge lidt nærmere på transmitteren først. Her er transmitteren. Vi tænder den i bunden. Så har vi mikrofonen. Den prøver vi lige at sætte på her. Det er ikke så optimalt lige sådan der, men det gør vi. Så her i displayet, der kan du så se igen, hvad for en frekvens den er på. Så kan du se, at der kommer udslag fra mikrofonen. Så kan du se batteriniveauet, og det vil falde. Lige her er der rigtig meget batteri på. Og så kan du se, at det fortæller os egentlig ikke særlig meget, men lige nu er der et lille syvtal heroppe. Det syvtal, det indikerer et par meter for, hvor højt der er skruet op for volumen på mikrofonen. Det vil jeg gerne lige vise jer, hvordan man stiller om på. Fordi nogle gange, hvis jeg talte meget højt, så ville jeg være heroppe i det her felt hele tiden. Og så ville jeg overstyre. Og der vil være nogle gange, hvor I er ude på et sæt, hvor der er nogen, der taler meget højt, eller der er nogen, der skal råbe, eller sådan noget. Så bliver I nødt til at kunne skrue det her ned. Og det gør I her. Nu skal jeg lige vise jer. Heroppe er der sådan en lille knap, som man både kan skubbe til siden med og trykke på. Nu vender den igen, så I kan se. Kan du se displayet? Hvis vi trykker op her, holder den inde i 3 sekunder, så har vi nogle forskellige valgmuligheder. Den første, man kommer til, og den kommer man til ved lige at skubbe på den her, det er lydniveauet. Og nej, det var forkert, hvad jeg sagde. Det er valget af frekvensområder, så den går jeg lige ud af igen. Det var den her, jeg ville have været inde i. Her styrer man lydniveauet. Og prøv at lægge mærke til udslaget her, alt afhængig af, hvad jeg skruer op eller ned på her. Hvis jeg nu går ned på 3, så får jeg ikke særlig meget input. Hvis jeg går op på 9, så får jeg temmelig meget input, og så skal der ikke særlig meget til, før den overstyrer. Hvis jeg går ned her og er på 6, så har vi et ganske fornuftigt lydniveau, når jeg taler nu her. Vi lader den blive på 7, som den var.
Det var også ganske fint. Men det her, I skruer op og ned. Så trykker man en gang mere, så kommer man ud. Så prøver vi lige at gå helt ud, så er vi ude igen. Herover på receiveren, der kan man styre det output, at den så giver til kameraet. Det vil sige, at man skal være opmærksom på lydniveauet i transmitteren, der hvor man har sat mikrofonen til, hvor højt man optager lyden. Og så skal man være opmærksom på, hvor højt at den her transmitter, nej, receiver, den smider lyden ud. Og det gør man på samme måde, man holder den her ind. Og så går man hen på det, der hedder AF Output. Og så har man nogle forskellige valgmuligheder. Den kan stå oppe i 0. Det vil jeg synes er en rigtig dårlig idé, fordi så er det meget, meget, meget sikkert, at I vil få for meget output på den. Så kan man sætte den ned i minus 8. Og helt ned til, nu skal jeg se, hvor langt vi egentlig kan komme ned. Minus 30 kan man komme ned. Jeg vil sige, hvis man har den i minus 16 for eksempel, så er man i hvert fald meget sikker. Det kommer lidt an på, hvad det er for nogle kameratyper, man sætter den til. Men minus 16, så er du i hvert fald sikker på, at du ikke overstyrer noget fra den her af. Nu skal vi lige se lidt på frekvensen. Som vi kan se her. Samme står der på transmitteren her. Du kan være udsat for, at der har været nogle pillefingre i gang, når du får sådan her sæt med ud. Og så lad os lige prøve at simulere det. Så vil den stadigvæk give en masse udslag. Det vil sige, at de to enheder taler ikke sammen mere. Så sørg for, at de to enheder, du vil have til at tale sammen, har samme nummer stående i displayet. Nu kan vi prøve at lave den her om, så den så matcher den her. Der står så 816.00. Og for at komme ind og ændre det, så trykker du herop, holder den i 3 sekunder. Så står der frequency, så trykker du en gang mere. Så har du så nogle valgmuligheder op til 13 forskellige bånd, så at sige. Og så finder du, hvor der står 816. Det gør der der. Så trykker vi igen. Og exit. Så kan vi se, at de rammer hinanden. Og der kommer signal.